Så ligger han oppe på kølerhjelmen og skal jo fungere som en menneskelig rambuk gennem den her mur, stående af rent ild. Sådan der, giver en hånd heroppe på højre fløjen også. Skal noget vand ud på banen? Skal noget benzin helst på muren? Det var altså Daniel Marni, som engang havde en tvillingbror at lave det her stunt med, som så lå på taget. Gør han ikke mere. Sådan der, vi skal have sat ild til den her mur. Sådan der er tændt op. På med noget mere gas. Igennem ham giver ham en kæmpe hånd. Fuldstændig ravne vanvittigt. Det gør lidt ondt i hovedet, det her. Man skal altså ikke have tøvmænd, inden man gør det her. Her er Daniel Marni!